Vi har et forsøg om permeabilitet, og det første vi gør, det er at få skaffet os noget ler. Efter vi fik indsamlet vores ler, så puttede Sira det ned i en tragt. Lige så elegant. Nu tager vi det lange høje glas og tilføjer 100 ml vand. Sira er stadig godt i gang med at putte ler ned i vores tragt. Nu hælder vi 100 ml op igen for at se, om vores ler er kompakt nok til at vandet ikke trækker igennem. Og nu skal vi se, om læren har lav permeabilitet. Og det havde den ikke i det her første forsøg, som I kan se, fordi vandet trænger meget nemt igennem, så det betyder, at den har høj permeabilitet. Men så Hanna forsøger så at putte lidt mere ler for at forstærke den. Og det gør hun jo meget voldsomt, men det var også okay. Så man kan se, at hun virkelig trænger alle de her huller tæt sammen. Så er det, vi prøver igen med vandet. Og den her gang kan man se, at vores forsøg lykkes. Der er ikke noget vand, der bliver gennemtrænger. Lærret, det holder godt, og det var vores forsøg. Vi havde forventet, at 15% af vandet vil sige ned gennem leret, som det så ikke gjorde, hvilket betyder, at ler har en meget lav permeabilitet. Som I kan se her. Yes. Nej, det gik ikke så godt. Ja.